seance, som vi vil lave på den amerikanske økonomi, og så vil vi igen lige se på det aktiemarked, som vi arbejder med de sidste gang. Jeg skal lige finde charten frem her. Ja, og som vi plejer, så starter vi altid med økonomisk analyse. Det handler om mennesker og menneskers adfærd. Og man skal hele tiden huske på, at det er forbrugerne, der bestemmer konjunkturerne, og det er ikke økonomien. Det første, jeg lige vil vise jer her, det er den amerikanske privatforbrug. Men når jeg er lidt smule betænkelig ved udviklingen her, så er det selvfølgelig fordi, at det amerikanske privatforbrug udgør omkring 70% af det amerikanske bruttonationalprodukt. Og hvis vi prøver at kigge på udviklingen, så kan vi i hvert fald, normalt så tænker jeg, at de arealerne under ligevægtslinjen, vi har over ligevægt, og vi har under ligevægt. Fase 3 er altid under ligevægt. Og det, som vi holder øje med, det er fase 3. Og her kan vi sådan set se, at jeg har finanskrisen her, arealet, der tilhører fase 3, det ligger herfra lige op, og så til venstre, så har vi sådan set hele problemstillingen, der ligger fase 3. Vi kan se her, at dotcom-krisen var en aktiekrise mere end det var en økonomisk krise. Arealerne her er minimal. Den har vi en fase i 90'erne, hvor vi også er konjunkturen i gang. Hvis vi kigger på det nu, så er arealet herunder, det vil sandsynligvis, medmindre vi ligesom får en stigning, markant stigning herfra, så vil det areal blive større end finanskrisen. Og det er det, der bekymrer mig. Det vil sige, at hvis privatforbrug bliver mindre end det, vi havde i finanskrisen, ja, så får vi en alvorlig recession. Og det er faktisk en af de ting, som bekymrer mig. Vi er altså i fase 3, men det er klart, at vi er nødt til at holde øje med de her ting undervejs. Et andet element, som bekymrer mig en del, det er det, vi kalder employment ratio, altså forholdet imellem de beskæftigede mellem 16 og 64 år og den samlede population i den der aldersgruppe. Og historisk set kan vi se, at vi er inde i slutningen af 40'erne, der har vi en procent, der ligger omkring 55. Men vi fik faktisk den konjunkturopgang, vi havde her, som var vi ser et antal af personer, der er i arbejde i den aldersgruppe, vi steg. Så skal der lige lov for, at vi fik en markant svækkelse. Og vi har fået en lille bedring, men vi ligger på 52. Og hvis jeg går ind i tallene fra 1930'erne, altså krisen, vi havde i 30'erne, så var tallet også 52. Så det vil sige, at en meget lille andel af den amerikanske befolkning i den der aldersgruppe arbejder. Det vil sige, at vi er nede i 50%, 52% arbejder. Det, der er knyttet til det her, det er employment ratio også knyttet til inflationen. Det her, Jeffrey Moore, som er en fremragende økonom, han siger, at employment ratio er en bedre indikator for inflationen end arbejdsløshedstallene. Det vil sige, at det her det bekymrer mig en del, fordi spørgsmålet er selvfølgelig, får vi et deflationsscenarie på grund af den her udvikling i antallet af beskæftigede i den sektor der. Og det er sådan set til at indikere, det er jo, at efterspørgselen efter varer og tjenester vil blive svækket, når der er så få, der er i arbejde i den gruppe. Men det er klart, at det er tal, som vi følger med i, og vi har set en svækkelse i inflationen baseret på forbrugerpriserne. Men der er mange inflationstal, som man kan gøre rede for, og jeg skal nok komme ind på et senere tidspunkt, hvis det her udvikler sig til et inflationsscenarie. Der kom nye tal på business cycle, der er kommet nye tal på de ledende økonomiske indikatorer, og der er kommet nye tal på BNP-indikatorerne, coincident, og der er kommet nye tal på lagging indicators. Det tekniske i det her, det er selvfølgelig stadigvæk, jeg har vist det nogle gange, men det kan godt lige repetere det, det er, at når vi kommer i fase 3 på leading indicators, jamen, så har vi et forecast på en kommende recession. Det er ikke selve recessionen, for selve recessionen baserer vi faktisk her i coincident eller BNP-indikatoren. Det vil sige, at når de svækkes her i fase 3, jamen så har vi recessionen. Men det tekniske det er, at når jeg siger, at vi går ud og får en recession, jamen så er det klart, at kommer så lige ned, så vil de fleste sige, at der er god gang i økonomien. Og det er det, der bekymrer mig, det er, at selvom vi har det, så får vi recessionen her, og nu har vi det her i 90'erne. Og så kommer lagging indicators, så falder lagging indicators.
cyklisk. Det vil sige, at når den kommer i fase 3, så begynder leading indicators at stige, og så begynder økonomien at blomstre op. Sådan har det teknisk altid været, og det var det også i finanskrisen. Der er sådan set ikke ændringer i det her historiske sammenhæng, og jeg har dataen 100 år tilbage. Det eneste, jeg kan sige, det er, at vi har ikke lagt en indikator så lang tid tilbage. Men hvis vi prøver at kigge på den nuværende situation, så kan vi jo observere, at leading indicators var jo på vej ned på det tidspunkt, da coronakrisen indfinder sig. Egentlig så havde jeg ikke ventet, at der ville komme et recessionssignal her før efteråret 2020. Men på grund af coronakrisen, så kan man sige, at det er det, man kalder en black swan, der kommer lige ind på højre og skaber, vi bruger det tekniske udtryk, at det er sommerfuglen, der basker med vingerne i Brasiliens jungle, det sætter noget i gang. Og her kan vi se, at vi går i fase 3 på grund af en markant fald i ligningen indikeres. Vi har også en situation, hvor BNP-indikatorerne er svækket markant. Men så har vi det problem, at længden indikeres er stigende. Og det bekymrer mig faktisk en del, fordi det betyder reelt set, at vi ikke får den her situation, hvor længden indikeres bliver svækket ned i fase 3. Så lang tid, at længden indikeres ikke er i fase 3, så har der ikke noget forecast på en økonomisk opsving. Så derfor kan man sige, at det her det udsætter i hvert fald det økonomiske opsving, og der er meget bogstavelej i øjeblikket, men i hvert fald ved vi, at det bliver ikke et V, det bliver efter min opfattelse, og det er sådan, som jeg ser det nu, der bliver det et L, det vil sige, at det bliver en langvarig og dyb krise, anden kan jeg ikke se ud af tallene. Man kan anlægge alle mulige betragtninger, men sådan som jeg ser på forbruget, så er det private forbrug, så ser det faktisk ikke ret spændende ud med hensyn til konjunkturudviklingen. Hvis vi ser på byggeri i Danmark, som også er vigtigt at holde øje med, fordi det er vigtigt med byggeri, fordi det afspejler en udvikling, som vi kan sige, hvis byggeriet er i opsving, så er det en god periode, og svækkes byggeriet, jamen, så er der risiko. Og hvis vi kigger på 2007, finanskrisen, så kan vi se her, at der kommer byggetilladelser, som er en af dem, påbegyndt byggeri under opførelse og fuldført byggeri. Her kan vi se, her kommer den i fase 3, så forecaster det en svækkelse. Byggetilladelser er jo en ledende økonomisk indikator. De forecaster en svækkelse i den næste fase i påbegyndt byggeri, og en svækkelse i byggeri under opførelse, og en svækkelse i fuldført byggeri. Og her kan vi se, her faktisk opsvinget i 2009-10. Der begynder det faktisk, det forstærkes først herhenne i 2012. Men her har vi faktisk et opsving i byggetilladelserne. Så kan I se her, at byggetilladelserne går i fase 3. Det vil sige, det er et forecast på en svækkelse i byggeri. Her kommer påbegyndt byggeri, og vi er svækkelse går i fase 3. Her kan vi se, at byggeri under opførelse er i fase 3. Og så er der kommet en voldsom revidering af tallene for fuldført byggeri. Så den er ikke i fase 3. Det vil sige, at det der problem, det er, og som jeg vil også vise tidligere, det er, at vi bygger flere boliger, end der er familier til. Så kan man altid definere, hvad en familie er. Men teknisk set er en familie en enkelt person. Så det vil sige, at her bygger man altså stadigvæk for mange boliger. Og der er mange, der har en opfattelse af prisdannelsen på ejerlejligheder og på huse. Men når jeg kigger tilbage på den her situation i finanskrisen, som også ligner den her, så mener jeg, at boligmarkedet bliver presset. Og, men normalt så kan man de fleste af de udtalelser, om det er 5-10%, men fik en markant fald her på en 35% i den her fase her. Og min opfattelse er, at det kan meget vel blive noget lignende i den her situation. Hvis vi prøver at kigge på det aktiemarkedet, og så har jeg et par gange talt om et head and shoulder prismønster, og på dansk der kalder vi det skulderhoved skulder prismønster. Og det er sådan teknisk i det her. Det kan være vanskeligt at forstå det her, men markedet har en gang imellem et bestemt mønster. Og man kan hele tiden sige, at det mønster, det er jo den der aktiemarkedets deltager. Og så har vi her venstre skulder, og så får vi en korrektion hernede til, og så får vi en ny stigning, og så får vi en ny svækkelse i aktiemarkedet, og ned til nogenlunde det samme niveau. Det behøver ikke nødvendigvis at være sådan her, men man kan sagtens have, at den går dybere her, og den kan også gå højere her. Men her har vi højere skulder, og min opfattelse er, at det her er, at vi er
sandsynligvis her på toppen af den højre skulder. Og når vi så får et brud på neckline'en, som vi har her, så får vi et forecast på en svækkelse, der svarer til, til toppen af hovedet her, ned til neckline, lige så meget ved markedet blive svækket. Vi skal samtidig være opmærksom på, at undervejs der vil der komme en voldsom opadgående korrektion, fordi markedsdeltagerne mener nu, at aktien er billig, og så får vi en ny svækkelse. Så det mål her, det er et minimumpunkt. Den kan nogle gange tage to og tre gange længere ned, men det ved vi selvfølgelig ikke noget om på forhånd. Hvis vi kigger på det amerikanske aktiemarked S&P 500, så har jeg prøvet her at indikere her, som jeg også gjorde sidste gang, at her har vi den venstre skulder, her har vi hovedet, og her har vi sandsynligvis den højre skulder. Når jeg tror det her, at det er den højre skulder, så er det på grund af den økonomiske udvikling. Her har vi neckline, og hvis vi prøver at kigge på estimatet her, hvis vi får brudet her, vi har jo ikke brudet, det her det er jo bare et spørgsmålstegn ved, om det er den højre skulder, så vil vi få et mål ned omkring 2.000, men det kan sagtens være, at det går lavere, det ved vi ikke noget om. Derfor skal vi selvfølgelig bare følge med i teknisk, hvad der sker. Vi prøver at kigge på de her bevægelser, vi har her. Normalt så har vi den her adfærdsmodel her. Det er det, man kalder en RSI adfærdsmodel. Og typisk så ligger den i en optrend, der ligger den 40-80. Og i en nedtrend, der ligger den 60-20. Og vi kan se her, at vi bruger faktisk 12 måneders glidende gennemsnit som indikation på, om vi er nedtrend eller optrend sammen med RSI-modellen. Det vil sige, at her kan vi se, at vi har faktisk et brud på 12 måneders glidende gennemsnit. Det vil sige, at vi tror på, at vi har en nedtrend, og den holder sig til 60-20. Her kan vi se, at her har vi faktisk en optrend, for den kommer ikke under 40. Og så får vi det, vi kalder divergenssignaler. Det vil sige, at vi måler styrken i den opadgående trendbevægelse. Og her kan vi se, at vi har nogle stigninger her, men vi har svækkelser her. Og det er sådan set en alvorlig advarsel. Og vi er under 40. Det vil sige, at spørgsmålet er selvfølgelig, når markedet kommer ned, eller indikationen kommer ned kom 20, ned fra 20, så er det altid et oversolgt marked, og jeg kan altid forvente en korrektion. Spørgsmålet er, hvor høj korrektionen bliver. Og teknisk set kan man vente den første mål, det vil være 40, og få en afvisning her. Hvis vi får en afvisning ved 40, og den begynder at svække det igen, så er det en markant nedadgående trend. Nu er den kommet op mod 60, og den er ikke over 60. Men husk på, at det her tal, det gælder, når det er et måneschart, som vi har her, så gælder det ultimotallet. Så det vil sige, at det er ultimotallet for juni måned, vi kigger efter. Så for at vi kan få en afvisning, så er vi nødvendigvis sådan, at vi skal have en afvisning ved 60. Men det er jo først i juli måned, at den kan blive afvist. Fordi det er juli månedens ultimotal, det vil være en afvisning ved 60. Det vil sige, at hvis den begynder at blive svækket her, jamen så har vi en afvisning, og det er en indikation på, at markedet vil blive svækket. Det tekniske i det her, det er, at RSI-modellen i øjeblikket ligger i 58-72 med det nuværende prisniveau i S&P 500. Det er klart, at det her, det flytter sig hele tiden, for i princippet bruger den jo, skal man sige, dagens lukkepris. Det vil sige, i dag, når markedet lukker, jamen så bruger den til at lave en beregning af. Vi har en 60 i RSI svarer PT i øjeblikket til 31,18. Det vil sige, at hvis vi får en lukkepris ultimo under det niveau, og vi efterfølgende juli måned får en svækkelse under det tal, nu ved vi ikke, hvad tallet bliver, men hvis vi får en svækkelse herfra, så vil det være en indikation på, at korrektionen er forbi. Så det bør man nødt til lige at være opmærksom på, hvad der egentlig sker på S&P 500. Også fordi, at det amerikanske aktiemarked er det største marked. Ja, det er sådan set lidt om økonomien i USA, og så en indikation på, at vi sandsynligvis står over for et afsluttet mønster på det amerikanske aktiemarked. Tak for det.